De beslutningsstøtteværktøjer, vi har lavet her i kirkegårdsk afdeling, er dels nogle samtalekort, som vi har lavet for at åbne op for dialog og gøre det lettere for patienterne at stille spørgsmål, og dels også for, inden de kommer ind, at give dem lidt basisviden om, hvad det egentlig er, de kan komme til at snakke med os om. Den anden del af vores beslutningsstøtteværktøj er nogle option grids, som fagligt kort og præcist forklare de forskellige valg af behandlinger, der kan være for den pågældende patient. Da jeg kom ind til den første undersøgelse, der fik jeg sådan en pjæse udleveret, hvor at der var sådan nogle forskellige nærmest trin i forhold til, hvad man kan vælge af behandling, og hvad det er, de så så, der skulle ske, hvis det var, at jeg tog imod det her tilbud om retning af kæber og kæbeoperation. Og det, altså sådan, det var ret godt illustreret, synes jeg, at der var de her forskellige trin, og hvornår man kunne vælge at stoppe, og hvornår de egentlig tænkte, at man skulle igennem alle trin for at få den optimale behandling. Vi har udviklet på baggrund af nogle patienter, vi har talt med, som har fortalt, at når de var inde til konsultationen, følte de sig lidt berørt af situationen, og turde egentlig ikke rigtig spørge de forskellige fagpersoner om det, de havde lyst til. De har under sådan hele forløbet været god til at informere mig om, hvad det er, de tænker, der skal ske, hvis det er, at jeg vil tage imod den her behandling. Men jeg føler, at beslutningen om at få operationen egentlig har været meget sådan, lagt over til mig selv. Både i forhold til, at det er jo et tilbud om operation, og at man også får nogle valgmuligheder i forhold til, hvad man kan vælge at gøre, i stedet for at blive kæbeopereret. Vi har oplevet patienterne meget positive, hvor nogen har udtrykt, at det hjalp dem meget og gav dem lidt sikkerhed i situationen, og også huskede dem på nogle ting, de havde tænkt over derhjemme, men måske de havde glemt, at de sad i situationen. Så. Jeg har brugt meget af mine venner og familie at snakke med dem om det, hvor at jeg så kom frem til, at det, de havde sagt heroppe på kæbekirurgisk afdeling om, hvad der var fordele og ulemper ved de forskellige dele, der kom jeg frem til, at kæbeoperationen var det, jeg ville gå med til. Vi mener selv, at det er enklere for patienten nu ved anvendelse af beslutningsstøtteværktøjerne og dels overskue, men også forstå konsekvenserne af de valg, de træffer.